lækker. Og teltet står så flot. På godt humør i hatten. Husk at fodre katten. Vi får en herlig weekend, når vi ses. I Haslev nu det sker. Hos hvem vi nævner her. Hanne hun har plads. På skolen mange plads. Med dynen under armen. Kan du holde varmen. Vi får en herlig weekend, når vi ses. Og traditionen tro. Vi starter klokken 2. Hvor vi varmer op. Med frugt og kaffekop. Spiser inden længe. Drikke må I bringe. Vi får en herlig weekend, når vi ses. Humør er i top. Når grillen tændes op. Har salat og brød. Men medbring selv de kød. Tømmer men kureres. Morgen og serveres. Vi får en ærlig weekend, når vi ses. Hvad koster så din fest? 250. Synes du det er for dyrt? Er lige ved at styrt. Så er det helt i orden. Hvis du er under 14, kan du nemlig gratis feste med. Det er hammer, hammer fedt. Der er sommerfest om det. Vejret det bliver godt. For teltet står så flot. Så godt humør i hatten. Husk at fodre katten. Vi får en herlig weekend, og vi ses.